Har du optaget? Natten den var lang, kunne ikke falde i søvn, så du var i mit hoved som et hit i pardio. Du ved det ikke, men jeg er sikker på, at det kunne blive os to. Den dag, da vi mødtes første gang, husker tydeligt, hvad du sagde til mig. Vidste godt, at du vidste det. Hvorfor spørge om noget? Tæt på, tæt på. Har kigget på dig længe nu. Tæt på, tæt på. Baby, du kan kalde mig skøn. Tæt på, tæt på. Har kigget på dig længe nu. Tæt på, tæt på. Tæt på. Steder der ikke kunne se det. Dage på Nørrebro, da det var kun at stå. Du var tæt på. Du tager ikke på socialen, mand. Med at røre ved hinanden, ja. Er vi venner eller mere? Kom nu, fortæl mig, hvad der sker. Kan ikke holde mig tilbage mere. Ja. Jeg er der tæt på, tæt på. Kigget på dig længe nu. Tæt på, tæt på. Du kan gøre, hvad skal jeg gøre? Tæt på, tæt på. Jeg kigger på længe nu. Tæt på, tæt på. En løs pige. Sig, hvad skal du gøre? Hvad skal man sige? Nu, baby. Tæt på, tæt på. Og kigge på dig længe nu. Tæt på. Og kigge på dig længe nu. På dig længe nu. På, tæt på. Hvad skal? Det hakker nu. Længe nu. Tæt på. Du kan mig skøn. På, tæt på. Jeg har kigget på mig længe nu. Tæt på. Sådan, det var en dårlig video.